velkommen tilbage til Borderland. Jeg er lige kommet. Jeg stoppede jo spillene her før, fordi det, jeg skulle have en pause. Så jeg lige tager 15 minutter med og ham her. Benegæk. Og jeg har kun ildvåben, så det er ikke positivt. If you truly wish to serve our mother, you must pass a test. Use a fire weapon to send my brothers to the eternal flame. Okay. Then collect their ashes and return them to me. Har jeg kun ilvo? Shit. Hvad har jeg her? Jeg skal have noget, som der ikke er ilvo. People alive is mildly shady, but these cultists sound like they want it, which is weird. Do what he asks, I guess. Brænden mennesker. Nå, men jeg skal brænde dem. Okay, jeg skal brænde dem, det er det, der er meningen. Okay. Det hjælper ikke noget, de er jo... Quest 1, tror jeg. These children now know an ecstasy I can only dream of. Thank you, Torch. Return to me for further unfortunate news, Torch. There are idolaters among us. Children who have betrayed their one true mother, the Firehawk. They follow a heathen demigod known as Scorch. I implore you. Destroy this pretender and all those who follow him. Who cares if they worship somebody else? Look, just play along. Clayton needs to trust you completely. If they've been doing anything that we need to stop, that's the only way you'll hear about it. Kom nu væk med dine flammekaster. I vanish. Jesus Christ. Indikale. You can still run. Nah, come on. Jeg er træt i dag. Jeg har lavet over 20 videoer i dag. Okay.
Du tabte mig engang nu. Fuck dig. Nå, så skal jeg over, og jeg er ild nok, så det er fint. I'm inconceivable. Så er der dig, motherfucker. Af min ben. Og så skal jeg derned. Okay. Jeg kan engang huske, hvad det er, jeg skal her. Det er længe siden. Fuck, det er jo kun en ildmonster, det der. Jeg må se, om jeg har et eller andet, som der ikke er ild. Det er det der, det. Det er mit lille dyr. Kom så, vil du lege? Kom så, kom så. Sådan der. Tak. Det var på tid. Skal jeg skifte våben? Ja, du skulle ikke noget, jeg bare har ildvåben, altså. Det er meget godt, men ikke når det så kun er mod ildmonstre og sådan, så er den altså dårlig. Nå, jeg har ikke engang min headset, det som jeg plejer. Penge. Er det koldt? Oops,
skal I slå dig. Is almost upon us, George. But the Firehawk spoke to me and demanded another. Oh shit. No, I didn't. The burning of her favorite son, the midget known as Maxstein. You must take him to the Soaring Dragon in the Southern Shelf and incinerate him within the jaws of the great mechanical beast who dwells there. Hey, no, when will him hurt? Wow. Jeg skal lige se, når det kan jeg nok engang hen. Men jeg ved godt, hvor det er, jeg skal hen. Jeg skal derover. Åh, det er løgn. Skal jeg gå så langt? Fuck. Der er langt. Hvorfor skal jeg straffes med at løbe hele vejen? Så er bare den der. Jesus Christ. Men øj, jeg kan bare løbe hele vejen igennem, altså. Nu kan man også bare slå mig ihjel. Oh, forkert. Jeg ved ikke engang, hvor mange der kan bære i spillet, at de der figurer inden den begynder at crashe. Hvis den skulle gøre det. Jeg er ikke en badass, det der. Bare røre ved mig, så dør de. Nå, jeg tror, jeg narrer den her, og så går jeg nakke. Det jeg ville sige, det var, når jeg klarer den her, så tror jeg nok, jeg vil gå i seng. Klokken den er ved at være mange nu. Jeg kan mærke på min krop, at den siger, Kasper, du skal sove. Nå, farvel. Og jeg skal helt derop, mand. Jeg tror ikke, der er andre måder, man kan komme derop, altså. Nå, slå mig lige, ja. Tak. What the? En badass! Hvad fuck lavede en badass der? På level 9? Jeg ville have blevet slagtet, hvis det var level 2-3 stykker, mand.
Og det var jeg på det tidspunkt nu. Sende en lille atombuff derned. Nå ja, det har jeg. Eller i min 1150 har jeg en atombombe. Nu bliver jeg nødt til lige noget, så kan jeg høre mig selv bedre. Nej, det er i... jeg har en i 1150'en, hvor den er i... hvor jeg har en atombombe. Det viser jeg. Den link er der nok også. Nej, det er der nok ikke, men den video har I nok set, når jeg er 1150. Er du sindssygt, mand, hvor den krasser, mand. Okay, det er den. You know, these guys really are just sitting around burning one another for giggles. Maybe we don't have to worry about them. That'd be nice. What the fuck? Det var ikke normalt. Nu må jeg håbe på, at jeg ikke skal gå helt tilbage nu. Men når man kan sige, at der skal meget til, før de bliver bragt. Nej! Safe quit. Lad os lige få afsluttet denne her. Nej, jeg tror faktisk ikke, det er en afsluttende det her, fordi det, hvad hedder det? Der er ikke en quest tilbage, hvor man skal gå rundt og brænde ting og sådan noget. Men og hvorfor jeg siger det er fordi nu stopper jeg. jeg går i seng nemlig. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. I hvert fald for mig. Godnat. Så ses du, og hvis du kunne lide videoen, så like, så ses.